Altså igen, Chad. Ændringer til holdet. Jeg føler ikke, der er nogen af mine spillere, der gør det dårligt. Hvem har du på bænken? Jeg har slet ikke overvejet, hvem fanden jeg har på bænken. Og hvad er det for en belønning, man fik der? Oh, nej, det er sådan noget lort, er det ikke? Nej. Jo! Spiller i engelsk liga. Kan jeg bruge ham? Tror jeg kan. Vi pakker nøjer. Hey. Tror at tage pace. Er det rimelig slidt. Altså hvordan er det? Er det fransk liga? Nej, det er tysk. Tysk og fransk. Altså i teorien kunne jeg godt bruge ham her. Nej. Det her der står ikke godt. Og det er engelsk. Ej, det vil ikke give så meget mening. Fuck det. Loris på mål. Skal det? Jamen, jeg kan vel ikke sælge de pakker, der jeg får. Kan jeg det? Hvad er det, de der to kan jeg ikke sælge? Kan det? Det er jo bare... det er jo en gratis pakke, jo. Så lad mig til at se Elite Divisionen. Altså, hvornår rankerer jeg op? Elite rank? Hvad er det? Hvor man kender her på. Det er altså cool nok, man kan grinds op i det her. Det synes jeg fandme, det er fedt. Altså, jeg føler, det er ikke ligesom... Champions Playoff kamp Smoky på til Elite. Hvad er det, jeg skal fremskridte mod? Har jeg ikke lige vundet en kamp? I gang igen. Skal jeg vinde 20 kampe? Jamen, jeg har lige vundet en. Åh, nej, han har nøje. Åh, nej. Men var det ikke bare 4-4-2, han havde? Gamba. Det næste kamp, du vinder, tæller for 2. Hvordan kan det være? Ej, det er også bare lækkert at starte en ny kamp, i stedet for den, der man har spillet, hvor alle spillerne er træt. Det der, jeg synes, der måske er lidt nede ved kameravinkel her, det er, at man godt kan rykke sig lidt for langsomt. Men man, der er selvfølgelig der kort i bunden, men det er bare sådan lidt, man fandt sidder og kigger minimap i det her. Jeg har UAV i FIFA. Nej! Det er kraftigt, man godt spillet det der! Ja, han er altså, han er rimelig pres, ham her. Fuck it. Ej, nej! Det er sådan noget, at han er 4 mand ned i forsvaret. De står bare som sådan en fucking mur. De skal bare presse sammen der. Ja. Op på hesten igen. Det er kun et mål. Okay, det er lige ved med at skubbe. Ja, tak, det tænker jeg. Hey! Jeg tror bare, det var for at komme videre, det skud der. Okay, han har da lært finder, som jeg ikke lige ved, hvor han har fundet. Oi. Det er ikke, som vi vinder i VM i fodbold næste år, Danmark. Jeg er bare skimponeret over, hvor godt hold Danmark har, sådan helt samlet. Det er selvfølgelig sygt nok. Bro! Ej, noget, altså, er vi ikke enige om, de bedste hold i verden, de er europæiske? Ej, okay, nej, lige meget. Der er nok Sydamerika, har nok nogle rimelig gode nogen. Jamen, det er ikke ham, du skal... Det er ikke ham, du skal spille til! Jamen, du fucking Dr. Fatsvag, mand! Altså, du har så meget nakkos, at man kunne fucking levere til hele Arla. Kan du fatte det? Jesus Christ, han er klam, ham her. Ej, hvor han led at spille imod ham her. Ja, så er det nu. Så er det fucking nu. Bro, hans mål, man er så fucking god. Jeg skider på alt. Hans mål, mand! Han fucking redder alt, mand! Altså, kan du fatte noget? Jeg skal også have ham, der nøjer der, kan jeg godt se. Det er da lige meget, hvad fanden man har på holdet ellers, hvis det er, man bare har en målmand, der bare fucking tager alt. Ja, kom nu! Yse, kusse! Så der, vi er back in it. Vi skal lige have et mål mere. Kom nu. Vi skal ikke lave samme her fejl, som vi plejer. Jeg bliver ved med at trække den målmand ud. Jeg kan ikke finde ud af det der med R1 og R2, mand. Det er så akavet. Jeg hader ham her. Jeg kan da godt mærke, at jeg skal have nøje efter den her. Man kan ikke score på ham. Det har været clear mål på alle andre. En fucking nøje. Tag lige PS med til Major. Det kunne jeg sagtens. Ja! Kom nu. Fucking ned, at han skruede på det der lort. Spiller det. Nej. Jeg havde det perfekte pres der. Nej. Ja. Wow, hvor er det sygt! Kom nu! Bro, hvor er det sygt spillet det der! Jeg aner ikke, hvad jeg lavede der, men det var fucking rigtigt! Puh! Tag bolden. Nej! Var det fucking heldigt det der, man! Altså, det er jo ikke noget med skill at gøre. For helvede, mand! Spændende kamp. Ej, hvor var det sygt mål, jeg lavede der til sidst, chat. Kan vi lige blive enige om det? Få
prøve at lave SBC, men jeg ved ikke, hvad der man gør. Altså det ved jeg ikke. Nu har jeg bare set forskellige FIFA streamers. Ikke fordi jeg har noget imod det selvfølgelig. De styrer folk selv jo, det er jo hvad præference er. Men jeg synes bare når man kommer ind på en FIFA stream, og der bare ikke er noget lyd på spillet. Altså jeg synes en lille smule lyd må der godt være. Det synes jeg ikke noget galt med. Det er til at høre dem der kommenterer. Jamen det er da kun hvis det er forfærdeligt højt. Jeg synes sådan, hvis det er sådan noget baggrundsnøj, så tror jeg det er fint nok. Det er altså god, altså FIFA det er god kostplan. Jeg har så ikke spist noget i dag. Jeg har spist 3 æggemadder til morgenmad med avocado. Det er fordi lige nu får jeg ikke trænet, og det er fordi jeg ikke har så meget motivation til det. Men jeg kan jo bare stadig godt spise sundt jo, så det er jo fint nok. Motivation ligger der heller ikke, fordi jeg føler ikke jeg har tid til det. Det har mig jo, det handler om prioritering, og det er heller ikke fordi jeg har tid til det de næste 5 år, vel. Men lige nu skal jeg lige på plads i lejligheden først og sådan noget. Det fylder sådan ret Nå, så har man fået gæres, var det ikke rigtigt. Lejligheden fylder sådan rimelig meget mentalt og sådan noget der, så jeg vil godt lige at styre på lejligheden en gang. Også fordi det er fuldstændig åndssvagt, chat. Så står jeg, lad os sige, at stå op klokken 8 eller 9. Jeg kommer først i gang med at streame klokken 15 eller sådan noget der, fordi og jeg får slet ikke lavet andet end at altså, det jeg får lavet inden en stream, ikke, normalt. Det er at jeg står op klokken 8-9 stykker. Det er tidligt sat. Står op klokken et eller andet 9, er færdig med at træne ved omkring sådan altså så kommer jeg hjem ved sådan noget 12. Nej, det er måske meget. Jeg skal også lige have morgenmad en gang og det ene og det andet. Ej, nej. Sådan der. Jeg synes, det er helt fint at sidde og se FIFA sådan her. Der er ikke noget lyd på lige nu, jo. Er det ikke sygt, at jeg ikke havde? LOL! Der er der lyd. Er der? Jeg har intet. Nå, det er, fordi jeg skruede ned her på. Ja, var det sygt i forsvaret, det der R1 der. Ej, nej! Hvor er det galt? Yo! Fuck, det er godt spillet, det der, mand. Prøv lige, kom lige lidt, chat. Jeg skal lige booste mit ego en gang. Var det ikke fint, det der? Det var sgu da genialt nok spillet, mand. Prøv at bruge flere afleveringer på de sidste en tredjedel bane for at skabe plads, og prøv at bruge flere afleveringer på de sidste en tredjedel for at skabe plads, chancer. Alright. Listen and learn. Hey, kom her, bladfjeder. Sygt nok. Yo! Det var der ikke lige nogen, der så den der. Det virkede, det der. Nå, mistede jeg forbindelse? Han troede. Nej, han livede. Nå, der står jo, jeg mistede forbindelse. Det er ikke det, der plejer at stå, hvis han lever. Sejr. Øj, er det... Nej, det er ikke... Er syv... Det er noget sjovt, hvad er det der? Jeg blev sur over debate. Det var faktisk hårdt debatet, det der. Har du de der SPC'er der? No. Du udtaler navnet bedre end Marcus. Lal. Altså, hvilket fodboldspillernavn? Jeg er ikke så halv fransk, men selvfølgelig kan jeg navne. Skal vi lige tage navnerunde, chat? Er det lige throwback til folkeskolen engang? Nu skal jeg lige fuck mig selv op, fordi folk lige sidder og komplimenterer mig. Sissoko, Upamecano, Areola, Amavi. Okay, jeg ser hans navn. Alan, San Maximim, Ben Yedder, Nabil Fekir, Antonia Griezmann, Ousmane Dembele. Dembele er det nok mere. Kevin Mbabu, Max Sins, make sense, La Croix. Oh, ja. Nej, det er... Babu. Okay, god 610. Let's go. La Cruz. La Cop. Jeg havde faktisk unlocket ham her i en pakke, jeg havde købt. Så solgte jeg ham, men så fik jeg ham kraftedeme igen. Skal jeg sende en CPC, du kan lave for 10.000 coins. Du får vild 50k-pakke. Jeg skal prøve det. Men hvad er det, man skal ind under? Hvad er dem her? Grundlæggende. Er det så et eller andet med coins? Hybrid liga og hybrid lande. Skal man så ikke klare alle dem her? Så får du en pakke for hver. Det er sygt. Kan jeg få perm til SBC, by the way, det er jorden rundt, det ved ikke hvad. Altså chat, jeg tænker lige, at vi viser det på stream en gang, så kan vi lige se, om det er helt over for dig. Du får en pakke for hver, og få en, og en for at complete hele lortet. Kan der en, lad os sige, at vi skal købe det her hold her? Er den god nok, chat? Men der står byt en truppe med præcis 4 lande. Er den til jorden rundt, eller hvad? Så den er til den her. Der er en, der siger, at den er lavet til den her. Jorden rundt her, der står byg en truppe med præcis 10 lande. Og der er det her. Du skal eje en spiller, selvom du har spillet 10 kampe med, eller du er første ejer på. Så det kræver, at jeg har en af dem, der jeg har spillet 10 kampe med, eller hvad? Nej, som du har pakket. Altså, der er ikke nogen af dem, der går ind på SBC'en. Den her. Tryk firkant. Nå, Leno, ham har jeg allerede, kan jeg sige. Er det ikke fint? Enten spille 10 kampe med en spiller, eller pakket en spiller. Jamen, jeg har pakket ham der, har jeg ikke det? Jo, det må jeg have, siden jeg har ham. Hvad siger man så nu? Indsend trup. Sikker på, du indsend den trup. Alle spiller for at blive fjernet. De mest unikke toprankede er alle sammen i en pakke indhold. 12 kort, alle spiller, alle gule, alle sjældne. Her under en sjældne med 83. Nå! Det ser lort ud. Hæ? Scammed. Hvorfor får jeg ham der konstant? Vil du fuck af med dig, mand? Kan jeg sælge? Nå, jeg kan godt sælge ham. Det er okay sygt. Fordi den, jeg har lige nu, den kan jeg nemlig ikke sælge. Sådan der. Den er blevet på den fjernet, ja. Hvad fuck er det for et land? Hæ, sygt. Marokko. Åh, Missy. XD.
Det var da lort, den pakke, der var den ikke det? Profit er profit, true. Det er fucking teens liga. Ja. Sjovt. Det var kraftigt, man er ikke meget at bruge på den der. Det er bare en normal guldpakke, jeg får der. Sejiro Roboto. Men det er vel fin pakke i forhold til de coins, man får ud af det, er det ikke det? Stupid har fået det sådan noget. Nice. Altså får man også Electrum spillerpakke, hvad er det? Altså får jeg en pakke for den der, samt at jeg har klaret dem alle sammen? Får jeg ikke to nu efter den her? Okay, men så skal jeg da næsten lave den her. Har vi en, de sidste fire, har vi en til den? Smooth kick pack, den har jeg faktisk ikke engang kigget på. Nogen der lige sender ind imens, så kan vi lige kigge smooth kick pakken. Bruh. Jeg har ikke fucking foregå, hvorfor du ikke ingame. Det var bare fordi, man kan bygge sådan nogle hold. Og så kan man... Det er ligesom trade-up-affiliates. Du trade-up'er basically din hold for at få en pakke. Og så for det meste de der trade-ups her, de er næsten risk-free i forhold til det, du får. Og i forhold til, hvad det koster. Så det er noget, man kan gøre for at lige tjene nogle nemme skies in-game. Men det er sgu da trade-up-chat. De har så ikke lige kommet udenom. Jeg husker dengang, Jacob gik op i sin venner og spillede League. Nu er han blevet FIFA'en. De har ego, der ikke kunne give VIP. Men det er jo lidt broken det her, det er, at man bare kan gøre det her. Men det er så fordi, der er nogen af dem, der er limited i forhold til, at man skal have pakket spillerne, eller være første gang til et eller andet. Eller spillet et vist antal kampe med dem. Er det fint? Sådan. Det var godt nok lort, den der. Hvad får man så i den der elektro? På bryde, lad den klare. Yay. En megas pakke med sjældne kort. Hold da op. 50k pakke nu. Pause champ. Så vi tager den elektro ind. Er den der ringer den, ikke det? England. Så chat, kom nu! Kom nu! Nå, det er lort, er det ikke? Ej, what? Er det ikke godt, det der? Det er nok ikke. Det er lort. Beep. Der er den der skygge i, den er der meget værd, var den ikke det? Der er to skygger. Så det er 10k lige der, er det ikke det? Og jæger, hvad er den værd? To skygge, en jæger. En jæger 20k. To skygge, en jæger lige med 15k. Snilt. Det er jo en coins værd.